Banke, banke på. Kom ind. Okay. Det er ikke sådan, det fungerer, den, mor. Du den duer ikke. Du er jo dum. Du har fuldstændig ødelagt alting. Hej, og velkommen til min ydmyge bolig. Tak. Det er dig, der har betalt, kan man sige. Så... Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Jeg synes, der mangler lidt stjerner på væggen og sådan. Hvad? Hvorfor? Der er ikke så festligt herinde. Hvorfor skal der være festligt? Hallo? Der er så kedeligt. Ja, og det der den... Hallo? Hvad er det, de har for noget gøjl? Det der, det har jeg altså ikke bedt om. Er nu min kat også tørstig? Det er din nu. Nej. Nej. Pua. Vi holder fast. Hvad er det for noget? Det er en discobold. Ja, det er da ikke fan af. Kan du fjerne den? Nå, så tager jeg den bare selv. Ja tak, det må du gerne. Morduna, det minder mig om en ting. Ja. Kom med. Kom. Okay. Morduna, kom nu med. Jeg er med. Kom med. Jeg er med. Nej, du er ikke med. Du er med nu. Kom. Vi skal ud og sejle en tur under den hvide bro. Okay. Fordi at jeg har nemlig hørt en lille fugl skide om, at du har nogle dyr, du gerne vil trylle væk. Jeg vil ikke trylle dem væk. Jo, du vil. Du sagde, du havde for mange dyr, og så vil du have færre dyr. Så derfor så tryller du dem væk, og så kombinerer du dem til én og samme dyr. Det vil jeg så gerne. Så du tryller dem væk? Nej, jeg propper dem ind i samme kasse, sådan, så de er samme dyr. Ja, præcis. Jeg sejler under en hvid bro nu. Er den her bro egentlig hvid? Ja, jeg vil kalde den cremehvid. Er det man kalder æggeskal? Men det er jo ikke det, vi æggeskal. Vi skal ind her, og så skal du trylle dem om til gnavpotter. Okay, det er et mystisk eksperiment i dag, ikke? Hvor mange forskellige har du, og hvilke nogen har du at gøre godt med? Jeg har robiner. Rubiner? Robiner. Det er altså smaragder eller amatyster, der hænger i væggen her. Og så har jeg chokoladehunden. Og så har jeg snepumær. Hvad? Du kan da ikke... Hallo, du kan ikke have... Hallo, hvad? Jeg tror, du snyder. Hvad? Hvad? Men så tryller en rubin om til en smaragd. Okay. Og det er Robin. Det er Robin. Og så også en, der hedder Hood. Jamen, nej, det er også Robin. De hedder alle sammen lige Robin, dem her. Undtagen Pille. Det giver ikke nogen mening. Robin Pille. Ja. Hvordan giver det mening? Det giver ikke mening. Nej. Må jeg se ham? Den er flot. Den har spist en lille flue. Det plejer kun at være fødderne og sådan noget, men den her der er vildt sej. Så har du da ikke set min hund. Prøv at se den. Den har også ørerne og halen. Jamen altså, du ved hvad jeg mener. Men den skal stadig hedde Pille. Niks Pille. Ja, okay. Nu er det chokoladehundens tur. Har du også en hund, der har lavet chokolade? Jeg har 4. Men det er jo en labrador. Ja, chokoladelabrador. Hvordan giver det mening? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg har ikke selv valgt det. Nå, okay. Tryl dem om. Den ligner min hund, men den tale lyser ikke. Prøv at se. Vent. Ej, de har glemt halen. De har ikke glemt den. Det er bare fordi min Esmeralda er bedre end din. Din hund er altså mærkelig. Man kan se hele tungen. Du er mærkelig. Det er altså også en mærkelig hund. Ja, det synes jeg også. Okay, nu er det Puma Duna Ye. Puma Duna Ye. Og Puma Duna. Duna Ye. Og Duna Puma. Hvad hed den? Duna Puma? Ja, så Puma Duna Ye og Puma Duna og Duna Puma. Prøv at se den shiny, hvordan den ser ud. Det ligner Stop en bandicoot. Nu. Jeg har ikke sat den sidste på endnu. Det ligner totalt meget en bandicoot. Ja, det ved jeg. Det men lige det. Hvis den her hedder Puma Duna Ye, og den her hedder Puma Duna, og den her hedder Duna Puma, hvad tror du så den sidste hedder? Puma. Den hedder Frederik. Okay. Hvorfor? Jeg ved ikke, flyt din bandicoot. Nej, det... Nej, du blev... Den har også en shiny hale. Nej, du er sød. Og det er Puma Duna Ye? Ja, det er Puma Duna Ye. Det minder mig om, jeg skal på camping. Mm. Men, Puma Duna? Ja? Hej. Hej. Vi skal ud og flyve. Hvorfor kaldte du mig Puma Duna? Det er ikke mig. Det ved jeg godt. Yay! Jeg vil Puma også Duna, flyve. Yay! Hvad? Jeg vil også flyve. Du må ikke. Så du sagde, vi skulle på camping? Ja. Okay.
Det er fordi, at ellers så bliver min bandicoot aldrig stor og stærk. Og den har altså brug. Hallo, du skal ikke teleportere på den måde. Nej, vores campingtur er slut. Glem det. Jeg flytter lige mit hus. Ja, tak. Men jeg kan ikke flytte den til midten. Det er over ved siden af tøjbutikken. Hvad er det for en butik? Jeg ved det ikke. Jeg tror, du bliver nødt til at flytte den der disco-kugle, fordi du får spat af den. Nej, jeg kan godt lide den. Den er sød. Nej, hvor er den irriterende. Ja, jeg er nok nødt til at flytte den, så. Det er jo verdens dømmeste idé. Ej, det var en god idé. Tydeligvis ikke. Jeg sætter den ude i verden. Ude i verden? Ja. Det må man ikke. Jo. Det kan vi godt. Nej. Det må vi ikke. Jeg kan godt. Nej. Men det minder mig om en ting. Du har ikke nogen som helst af de her australske pets endnu, vel? Nej. Det har jeg skal faktisk vi så ikke. Skal vi så ikke gå over og købe et dyr sammen? Jo, fordi jeg har ventet rigtig meget på dig. Og så lige pludselig så besøger jeg dig og så ser, at du har 50.000. Jeg har jo ikke 50.000. Jo. Nu er du fjollet, mor Duna. Du har vildt mange. Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Nej, det har jeg ikke. Nu er mit dyr tørstig. Det er perfekt, fordi så bliver den snart fuldvoksen. Jeg vil ikke have Puma Duna Jæ, fordi Puma Duna Jæ kan ikke vokse. Det er jo lidt præmissen for, at de kan blive tryllet om. Ja. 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 Så der er du. Der er du. Ja. Jeg er løbet i forvejen. Så Albino Rudolf, du kan ikke drikke nu, fordi der står en dum okay, dum hvorfor skal du være så sur hele tiden? Det ved jeg ikke. Det er bare som om, at Morduna virkelig bare ikke forstår, at man bliver nødt til at udtrykke sig kunstnerisk for hvad? Skulle vi have nogle æg? Ja. Bare et enkelt, ikke? Jo. Godt. Hvad skal min hedde? Min skal hedde Hans. Prut. Med sæt. Nå. Hans. Så skal min hedde Prut. Nej, det må man ikke, vel? Nej. Hans Prut. Det er jo noget mærkeligt noget. Hans von Prut. Hvad skal min hedde? Hans. Den skal ikke også hedde Hans. Så gør den så. Hansi. Hansi. Jeg smutter altså lige på hospitaleren. Fordi jeg har brug for en tur på hospitaleren. Og så skal jeg i skoleren. Jeg tror også, jeg skal på hospitalet. Har du slået dit hoved? Ja. Det kan jeg godt se. Det ser ikke for godt ud. Eller også, jeg er bare blevet forkølet. Det må man heller ikke. Nå. Det er faktisk imod loven. Ja. Ej, der er en herinde med to kaniner. Prøv at komme ind og kigge. Hvor? Inde i rummet ved siden af. To kaniner. Siden i en kurv. Kom. Herinde i rummet ved siden af. Hvor er rummet ved siden af? Jeg er i rummet ved siden af. Nej, naborummet. Altså. Der, prøv at se. Nej, du er her ikke. Lige meget. Det var heller ikke to kaniner. Det var to hunde. Ej, hvor er du nederen. Det var ikke en kurv. Det var sådan en stroller. Men jeg har løbet hospitalet igennem to gange. Hvordan kan du ikke forstå rummet ved siden af? Er vitterligt lige ved siden af? Du er bare sådan, jamen jeg er i rummet ved siden af, så er du bare på tværs af Atlanten, altså. Det giver jo ikke nogen mening, Morduna. Nej, Morduna, det. Hvad laver du her? Jeg er i skole. Må du det? Nej. Jeg troede, du havde fået forbud. Wow! Nej. Hva? Jo. Nej. Jo, jeg troede. Jeg må godt gå i skole, og min Hans skal drikke. Hans skal danse. Hvorfor hedder din også Hans med selv? Fordi din kunne bare hedde Hans. Så skal du lade være med at sige det på samme måde, så kan jeg jo ikke vide, det er det, du mener. Jeg mener ikke noget. Jeg spørger bare. Der er ikke nogen, der siger noget, som jeg siger, du skal sige, vel? Jeg siger bare det, jeg siger, og det, du siger, det er ikke det, jeg siger, okay? Okay, min hedder Hans. Med sæt. Nej! Det er en almindelig Hans. Med sæt. Nej! Uden sæt. Ja! Med sæt. Du kan rykke dit hus herhen. Okay, det var en mærkelig lydbrug. Wow! Sådan. Jeg har flyttet mit hus. Det minder mig om en ting, Morduna. Hvis jeg får en koala ud af mit dyr, ikke? Eller ud af mit æg, så bliver jeg så glad, at jeg slår en baglæns flikflak.
Jeg vil ved med, at du ikke får en koala, og så får jeg en koala. Hvis du får en koala, så bliver jeg så ked af det. Helt ekstremt. Oh, det kunne være sjovt. Flyt din kat. Det var ikke min kat. Tak. Hvad? Hallo? Var det min kat, du havde sat til at drikke? Nej, jeg flyttede din kat, og så satte du min kat til at drikke. Når min har drukket, men jeg havde ikke sat den... Nej, min er forsvundet! Nej, den står lige her. Nej, min opgave med, at den skulle drikke. Det var sgu da, fordi den var færdig. Nej, for den har ikke udklækket noget. Nå. Hvorfor satte du den derind? Oh, det var heller ikke min vilje, jeg ville samle min egen op. Wow. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Jeg er så forvirret, Morduna. Jeg synes aldrig rigtigt, at vi kom videre herop på vores tagterrasse. Dit æg faldt lige ned. Åh, Hans! Oh. Det var ikke hans skyld. Er det rigtigt? Ja, der sker noget herovre. Hvad er det for et gøjlershow, du har sat på? Hvorfor står der en stol? Det var fordi, det var den, vi brugte, da vi satte os herop. Tror jeg. Jamen, nej, det tror jeg virkelig ikke. Nå. Det kunne da godt være. Det er virkelig en grim stol. Nej, den er flot. Og så er der lys! Og hvor er der lys? Der er masser af lys. Ja, hvorfor? Det er fordi, vi leger Harry Potter. Siden hvornår? Siden nu. Nå, okay. Vi skal ned og sove. Prøv at se, hvor hyggeligt det er. Ja, jeg skal ned og sove, så er det ikke så hyggeligt mere. Nå. Harry Potter og Hemmelighedernes Kammer. Første kapitel, den anden minister. Seriøst? Nej, det er... Nej, det er jo, det er femmeren. Ja. Jeg er for vild. Ja. Du er også lidt vild. Jeg dabbede lige. Hvorfor gjorde du det? Jeg dabbede, da jeg sagde det, så det er ikke rigtig mening. Så det er ikke, fordi jeg dabbede, før jeg dabbede. Ej. Hej. Beduna, hej. Hvor er min hos, Erik? Hej, Beduna, hej. Hans. Det er den forkerte Hans. Ja, det er den forkerte Hans. Jeg det var det Hans i sengen. Hans i sengen. Ej, Hans okay. I sengen. Min skal snart i bad, du. Okay. Hallo, jeg skal lige op og sidde på dine skuldre. Hallo, hallo. Ej. Der. Hallo, det er ikke min skuldre, det er min hovedbund, det der. Ja, det er en hovedbundsmassage. Ej. Jo, det er. Ej. Jo, jeg drikker kaffe nu. For jeg skal være oppe hele natten. Hvis det der er en hovedbundsmassage, ikke? Så ja. Får du en af de romkugler, som er lavet ved, at bageren træder gammel wienerbrød sammen. Jeg tror, du skulle til at sige, du skal have en af de romkugler, kaniner laver eller et eller andet. Og så kommer du bare og siger sådan noget, det er mærkeligt noget. Altså. Du morer dig lidt for meget over det der. Ja, jamen det er, hvis bæren er sådan lidt fattig og ikke rigtig har en rørmaskine, så træder han bare på det. Lad være. Skal jeg lade være med at stå stille, mens du træder op på mig? Du tramper mig ned, og så siger du, jeg skal lade være! Jeg havde lukket øjen, jeg så det ikke. Jeg stod helt stille, og hvordan skulle jeg nogensinde kunne bevæge mig under dig? Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det da ikke. Se, nu går jeg ind i dig. Bum! Ej! Hov! Lad være! Lad være! Altså, det giver jo ikke nogen mening, Morduna. Nej, jeg ved det godt. Hvorfor vil dit ikke så meget, og mit Hans vil ingenting? Det er fordi, Hans, dine med sætning, du? Det er en kopivare. Hans, jeg har rigtig meget tiltro til dig, og du gider ingenting. Hvorfor gider du ingenting, Hans? Hvornår skal vi på pooltur? Som ikke er pooltur, men jeg ville have sagt camping. Ja, vi skulle have været på camping, men du var for langsom, og så kom vi aldrig afsted på camping. Det er altid din skyld, Morduna. Jamen, det var, altså, der var mit æg ville ikke, eller det var mit dyr. Mit dyr ville ikke på camping. Nej, men det ville mit, og det ville jeg. Men så var du bare sådan, nej, det skal vi ikke. Vi skal lige være langsomme, så du aldrig nogensinde kommer afsted på den campingtur. Og jeg var sådan rigtig grædefærdig, for jeg havde faktisk glædet mig. Jeg havde endelig husket mine pløkker og alt muligt til mit telt. Men nej. Øj! Så. Hvad laver du? Du kan da ikke bare smide min Hans ud? Det gjorde jeg heller ikke. Det var ikke med vilje. Det var 110% med vilje. Jeg kunne mærke det på dig. Nej. Hvornår klækker vores dyr? Ja, mit klækker jo først om et kvarter.
Vent. Hallo, du har taget den ud. Hallo. Ja, det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var ikke sjovt. Den var på 98. Jo, var. Den var seriøst virkelig på 98. Du er så nederen. Flyt dig, Hans. Det er dig, der satte Hans der. Jeg havde taget Hans ud. Hvorfor skal du være så sur altid, mor Duna? Det er vildt, der er ikke nogen grund til at være så sur. Nej, nu vil jeg ud. Vil vi går ud her. Udvej. Genvej. Vi skal på legepladsen. Yay. Vi skal på legepladsen. Vi skal på legepladsen. Vi skal overlege med legetøj. Vi skal på legepladsen. Vi skal på legepladsen. Det minder mig om, kan du ikke lige stille din limonadestand, så jeg kan få noget limonadevand? Jo. Fordi det er sådan, hallo, hvor er du henne? Jamen, jeg skal på legepladsen. Jamen, det er fordi, vi vil prøve alle mulige sjove ting i stedet for, jo. Prøv alle mulige sjove ting, men du er bare langsom. Det er jo ikke sjovt at være... $10, mand! Nu må du altså lige tage dig sammen, mor Duna. Det kan altså ikke passe, det skal koste 10. Kom og køb. Der er jo ikke nogen, der har råd til at købe til de priser, altså. Altså, nu skal du lade være med at være så sur. Jeg er ikke sur, nej, det var ikke min vilje. Men hvad har du nu gjort? Jeg tror, jeg kom til at sige, at jeg ville trade med en anden eller sådan noget. Nej, det var ikke min vilje. Sorry. Dit... Æg udklækker nu. Hvor er du? Hans, kom nu. Hans? Vi skal holde øje med ham udklæk. Ja. Kom så, Hans. Hans, Hansibald. Gå, Hanse. Han hedder ikke Hansi. Hanse. Han hedder Hansemand. Hvad får du? Jeg er ikke den eneste, der har sådan nu. Hallo, du nederen. Er jeg nederen? Du har sådan en bandegud. Jeg har 800 af dem. Jamen, så er det da ikke så underligt at få den som den første. Jeg fik ikke min som den første, vil jeg så bare lige sige. Nej, okay. Hvad fik du som den første? Jeg fik en Australian Kelpie. Åh, det vil jeg også have. Jamen, det er bare ærgerligt. Ja. Så må du købe et æg mere. Så er du, der er en, der går med en koala her? Hvad? Herovre ved gyngen. Det er altså snyd. Sådan en vil jeg også have. Men bare vent. Jeg får også en koala nu. Jeg får 100% en koala. Ja. Ja, jeg tager lige hjem igen. Jeg køber lige en limonade mere, så tager jeg hjem. Fordi at jeg skal hjem, og så skal jeg have udklækket min koala. Og jeg er faktisk rigtig overbevist om, at jeg får en koala nu. Er du helt sikker på det? Ja. Okay. Fordi at hvis man ikke tror på sig selv, hvem skulle så tro på en? Og jeg tror på, at min koala bliver en koala. Men... Hallo? Hvad? What? Hvor er du henne? Jeg er i dit hus. Jeg tapede til dig, og så kom jeg uden på huset. Men det er selvfølgelig klart, hvis du er uden for huset. Jeg er indenfor. Okay. Hallo? Ja. Hallo? Jeg glæder mig til, at min Hans udklækker, så jeg kan få en... Hallo, du skal ikke stjæle min Hans! Jeg er lige ved at fortælle, hvor glad jeg var for, at han skulle udklækker, så jeg kunne få en koala, og så stjæler du mig. Hallo, du kan ikke lukke dig inde på toilet! Hallo! Luk op! Bang, bang! Hov, jeg kom til at sætte mig på din ryg. Flyt dig! Når det er sammen, man sætter sig på din skulder. Så man behøver af. Hallo, har du sat ham i bad? Ja. Han skal ikke i bad. Han skal ikke i bad, bare fordi han har været over at lege, betyder det altså ikke, at han er svedig og ulækker. Nej, han er beskidt. Du er beskidt. Vil du have en donut? Nej. Psyk. Det vil jeg gerne. Nå. Men vi kan også godt få krømmel på. Eller ikke krømmel, men det der, som er glasur. Så glasur. Jeg vil gerne have vaniljeglasur. Glasur. Hvor er du glasur henne? Den står nede i bordet. Nå, for den. Jeg troede, det var en tallerken. Det ligner altså, en tallerken. Ja, det gør det. Men jeg har lige sat den her, så det er ikke fordi, den har været her for evigt. Nå, men så har jeg bare ikke lagt mærke til den. Altså, jeg har lige sat den her. Ja, det er det, jeg siger. Så har jeg ikke set den før nu. Ja. Jeg vil også gerne have jordbærglasur. Så. Jamen, hvorfor... Ja, okay. Hvorfor vil Hans ikke noget? Hans, kom nu! Hans! Hans! Hansi! Han er gået i stå. Det er lidt som om, han er gået i stå.
Kom så, Hans. Jeg ved, du kan. Du er Superman. Gå, Hans. Hans svarer ikke. Det var dumt. Ja, jeg har lige lagt mig til at sove. Nej, det kan du ikke. Det er kun mig, der kan det. Jeg hopper i sengen så. Nå, okay, jeg hopper ikke længere i sengen. Jeg må ikke. Nå, nu må jeg hoppe i sengen. Hallo? Du kan ikke bare stjæle sengen for mine fødder, altså. Jo. Jeg var i gang med at hoppe på sengen, og så stjæler du den bare. Du skal ikke bare lægge dig til at sove. Hvorfor må du lægge dig til at sove, når jeg ikke må? Jeg måtte jo ikke lægge mig til at sove. Jeg hoppede i sengen. Hvor er du irriteret. Du blev slået ud af i loftet. Men hvad er det her? Hvad er det her? Det er jeg skal lige... Jeg skal lige have noget, jeg kan sidde på. Sig er du det? Blevet så gammel, at du skal have noget at sidde på? Men jeg skal lige se... Nå, jeg tror, jeg er nede noget under mit tæppe, måske. Ja, du har bare placeret en stol ovenpå. Nå! Wow! Jamen, der var sådan en mærkelig tekstur. Hvad er det her? Det er da lidt sejt, det der. Ja, det er mega sejt, at du har placeret en stol ovenpå noget, hvor vi allerede havde en plads. Det er smukt. Jamen, det er da sejt, fordi at stolen går ned i tæppet, så det ligner at bare en firkant. What? Ja. What? Mit dyr skal sove, mit dyr skal sove, er du klar? Jeg lægger mig til at sove. Mit ossiæg lægger sig til at sove. Og så når vi vågner op, så har jeg en koala. Er du klar? 3, ja. 2, 1. Der går lige lidt længere tid. Hallo, ved du hvad, det synes jeg faktisk ikke er okay. Morduna, jeg synes faktisk, det er på grænsen til at være flabet. Okay, undskyld. Jeg har faktisk set frem til den her koala, og så kommer du bare og stjæler ham. Du gør det igen, og jeg ved det, og du Nej, skal lade være. Nej, jeg gør det ikke igen. Kom så, koala. Yeah, den er flot. Nå, det er sådan en, der er en kelby. Er det en hund? Åh, den er sød. Vil du have min bandicoot? Den er sød, men jeg er ikke tilfreds. Nej. Jeg havde så høje forventninger til den her. Jeg går over og køber det ikke mere. Jeg kan ikke stoppe mig selv. Okay, men jeg har også et i min taske. Fordi jeg bliver nødt til... Hvorfor opbevarer du din æg i din taske? Man skal jo lige hamstre lidt. Ej, hvad for noget? Det er ikke et hamster. Det kunne det have været. Nej, det kunne det ikke, for der er ikke nogen hamstre. Men altså, så er det da også spillet, der er noget galt med. Jeg tror, det er dig, der er noget galt med. Hvor er du nederen? Er jeg nederen? Det er dig, der siger, du vil have en hamster. Tramper du på mit hus? Åh, det gør Nej. Du faktisk. Vent, har du allerede været derovre? Ja. Wow. Vi spilder ikke tiden. Ja, når vi går efter en koala. Vi skal have en koala, og sådan er det bare. Ja, jeg har fået en koala. Jeg har kaldt et æg koala før. Sådan. Jeg har også kaldt et æg ikke koala, for at prøve at se, om det kunne narre ægget til at tro, du skal bare sige, at du allerhelst vil have en frø. Jeg har ligesom prøvet at sige, at jeg vil ikke have en koala. Jeg vil have... Jamen, kan du huske det, da jeg fik det arktiske rensdyr, der sagde, at jeg ville have en... Hvad var det, jeg sagde, jeg ville have? Det ved jeg ikke. Julemand. Du kan ikke få en kat. Du kan få en frø. Sådan der. Ha' en kat, mig vil. Ha' en kat, mig vil. Ha' en kat, mig vil. Æg. Okay. Hva? Det kunne man skrive en sang på. Ha' en kat, mig vil. Okay, 2 sekunder. Jeg finder gitaren frem, og så synger du. Okay, er du klar? Ja. Ha' en kat, mig vil. Lidt fordi kat, den er sej. Og jeg vil ikke nedtrampes af dig. Andet vers. Okay. Min kat, den er sej, og jeg vil gerne have en kat mere, fordi katte er sej. Yeah! Jeg ved ikke længere, hvad der foregår. Katte jazz. Kan det virkelig passe, Lasse? Kan det virkelig passe, Lasse? Lad være med at kalde mig Lasse. Undskyld, Lasse! Giv den gasse, Lasse! Nu handler det jo ikke om katte mere. Kan det virkelig passe? Vi rejser til Kattegat. Ej, hvor er du irriterende. Hvorfor er jeg irriterende? Jeg synger en god sang om katte og Lasse. Min kat, den hedder tilfældigvis Lasse.
Okay. Lasse giver den gasse, ikke? Mhm, og han vil gerne være en Lasse. Nå, har en kat mig vel? Har en kat mig vel? Hva? Har en kat mig vel? Har en kat mig vel? Jeg er en gård om at bygge vel. Der skal være og have smæk til. Sådan. Tak. Jeg har lige købt mig en hagesmæk fra Amazon. Jeg skal i skole. Seriøst? Hvad? Du kan ikke sige sådan nogle mærkelige ting, og så bare sige så naturligt som ingenting. Nå, jeg skal i skole. Jeg har ikke købt mig en hagesmæk. Nå, jeg troede, du mente det. Hvorfor i alverden skulle jeg købe mig en hagesmæk? Jamen, det er da det, jeg ikke ved. Nej, jeg skal ikke have mig en hagesmæk. Nå, okay. Jeg skal have mig en kagesmæk. Kagesmæk? Oh, man smækker en kage. Smak, siger det bare. Og så har man en kage. Jamen. Du må ikke smække kagen. Jo. Nej. Jo. Prøv at forestille dig, hvor ondt det gør at slå en kage sådan lige i glasuren. Tror du ikke, det ser sådan smæld? Det kommer da an på, hvor fast en kage er, hvor hård en glasur. Nej, jeg tænker, hvis det er en blød glasur, ligesom hvis du slår hånden ned i en vandoverflade. Ja, så er det en vandglasur, du er ude efter. Det kan vi godt lave. Okay. Jeg ved ikke, hvordan. Vi putter vand på, tænker jeg. Ja. Jeg tænker, det gør mere ondt, hvis det er, at det for eksempel er en hård overflade, som for eksempel nylon eller et eller andet. Nylon? Hvorfor vil du putte nylon på kagen? Gør du ikke det? Nej, ikke så tit. Nej, eller ikke så tit. Nå. Hva? Jeg troede, der stod en sansende mand op på, på taget. Det er et æg. Nej, det er et kødben. Jeg skulle til at sige kageben. Nå, var det det, du troede? Der var en sansende mand. Prøv at komme herover og stå og kigge på den. Jamen, jeg så det godt, men det er jo meget mærkeligt. Alle ved det. At kødben, altså. Du kan ikke komme og tro, det er en sandsnemand. Hvad er en sandsnemand overhovedet? Det er jo bare en sandmand. Ja, men det hvis man ikke har nogen vinter, så kan man lave en sandsnemand. Jamen, det er jo ikke en snemand, så. Der er ikke noget sne i sandet. Nej, men det er jo ligesom... Nej, det ved jeg ikke. Nej, det er lige præcis ikke rigtigt. Nej. Jeg vil have et græskarbil. Du har en okay, oh, nej, jeg har bare en græsk... Jeg glemte, jeg havde en. Jeg vil have en koal... Nå nej, jeg glemte, jeg havde 47 af dem. Nå nej, det har hallo, jeg ikke. Hallo, stop nu. Det er fordi, jeg troede, det var en af de der legendaries, som man kunne få i gaver, men det var det ikke. Det var en af dem, man kunne købe til Halloween, for de der slikfiduser der, som er sådan nogle candy cones. Ja. Mit æg er altså tæt på at være halvvejs, eller faktisk nu over halvvejs, så det er faktisk ikke sandt, det jeg fortæller. De er lige langt. Ja, men min er ældre end din. Nej. Nej, det er den nemlig ikke, og det er det, jeg siger. Altså, jeg prøver at fodre den med donuts, bare for sådan, at det kunne være sådan, at der skete noget hurtigere så. Det er ikke sådan, det fungerer. Nej, måske ikke, men det er et satsvær. Man må ikke satse. Det står i loven. Det må man godt. Okay, så må man godt. Så fodrer jeg også lige min en koala. Ej! Det er en donut. Bum, bum, bum. Jeg føler mig så indelukket, at jeg står heroppe. Jeg vil ud. Ud? Ud i verden. Ud i verden. Hele verden. Ja. Jeg er San Francisco now. Hvorfor er du det? Look at this Golden Gate Bridge. No. Den er rød. Ja, det er Golden Gate Bridge jo sjovt nok også. Ja, jeg sagde det også bare. Nå, okay, men jeg sagde også bare, at du sagde, at jeg sagde, at du sagde, ikke? Kan du følge mig? Mhm. Okay, godt så. Jeg har rulleskøjter. Jeg skulle til at spørge, om du har taget dine rulleskøjter på, så afbryder du mig for at sige, at du har taget rulleskøjter på. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig diskriminerende. Jamen, det er også for dårligt. Ja, det er det. Hvilken farve er dine rulleskøjter? De er lyserød. Lyserød? Det er godt nok en pidefarve. Jeg er trods alt også en pige, så det er okay. Mine er røde som blod. Okay. Ja. Fra alle de møder, du har stampet ned, eller hvad? Hvad? Sagde du møder? Ja. Møder? Mødre. Jamen, det som må i mor ikke. I flertal. Skal vi ikke jeg håber ikke, jeg møder dig i en mørk gyde. Oh, nej, koala, kom ud af ilden. Nej, du har ikke puttet din koala i ilden, vel? Nej, den gjorde det selv. Du skal da passe på, unge dame. Det der, det hører der ingen steder hjemme.
Nej, jeg ved det. Kan du ikke lige placere din flodstand, så jeg kan købe en flodmand? Sådan en har jeg desværre ikke. Okay, så placerer jeg bare den her burger til ham. Spis min gris. I morgen skal du slagte. Du nåede ikke at sige, at den skulle, at du sagde $10. Det nåede du ikke, fordi jeg satte den til en. Jeg ville jo heller ikke have en limonadestand, når det var, den var sulten. Du sagde? En flødestand, og fløde er føde. Holy moly! 20, du laser for en kagerulle! Hallo, stop nu. Hallo, du har hverken spist eller drukket, koala. Er det min, der er tørstig? Det er min. Nå, okay. Men hvad er det der for et dyr, der ligger herinde og sover? Det ved jeg ikke. Hvad? Nej, men seriøst, hvad er det? Er det en kylling, eller hvad er det? Prøv at komme og kigge. Jeg skal lige... Det er en det var en kylling. Det var en kylling. Det er tikka. Tikka, tikka! Nå, det er sådan en kylling, siger. Tikka, tikka, tikka. Tikka, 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 tikka. Skal der have noget tikka gummi? Hov, min den klækker nu. Wow. Yay, jeg har også fået en kelpie. Australisk kelpie. Ja, hvor er du heldig. Jamen, jeg får jeg en koala nu. Okay, godt for dig. Men der er en, der har parkeret kødben herover. Hvad er det her seriøst? Det er en snesnemand eller en sandsnemand. Nå, hvad er det seriøst? Jeg ved det faktisk ikke. Det ligner snebolde. Jamen, hvad er det? Vi skal snibolde på camping. Yay! Vi var der allerede. Oh, det er jo genialt, at du placerede den der hotdogbod, når der er vitterligt af marshmallows. Ja, men ved du hvad? Så jeg sætter jeg min limonadebod. Du kan faktisk godt have begge to. Nå, jeg går ind og sover med... Nej, det kan jeg ikke. Nå. For jeg tog ikke den anden ned, den gjorde den automatisk. Mit dyr skal sove nu, og når den er udklækket, så får jeg en koala. Så må du skal ikke skubbe mig væk, når jeg står og holder øje, mand. Undskyld. Prøv at kigge på mit æg, kig på mit æg. Kig. Kan en kat mig, vil jeg vil. Det er koala. Nej, det er Nemo. Den er sød. No. Det er jo ikke sødt, når jeg har flere af dem i forvejen. Jeg vil gerne have den. Det må du ikke. Du kan skrive mig et digt. Ha' en kat, mig vil. Du kan få en pil. Bortset fra, at den er næren. Så du kan få en robber til den bobber. Jeg tror, jeg går, Moduna. Det her, det bliver mærkeligt nu. Jeg tror bare, jeg går, Moduna. Det var alt for mig i dag. Nu okay. Kan jeg ikke mere. Det kan jeg simpelthen ikke mere. Så ved I hvad? Drenge og piger, Moduna og jeg, vi takker af for i dag. Hvis I kunne lide videoen, smid videoen et like. Husk selvfølgelig at subscribe til begge vores kanaler, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så er der ikke så meget andet, at sige, vi ses snart igen til en ny video. Hej hej.